Det var da et lidt halvkedeligt spørgsmål. Jeg troede, det ville sådan. Det er ikke mig, der spørger spørgsmål. Hvad er du med i dag? Jamen, som vi plejer at gøre, så plejer vi jo at læse nogle kort op. Ved du, hvad der står på de kort? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Fedt. Fortæl om tidspunktet, hvor I var max presset. Vi var max presset dengang, for det første, dengang vi skulle åbne vores første butik. Vi fik vores varer leveret lidt forsinket, men vi havde en masse venner, der kom ned, og vi tænkte, det her er ikke gået galt. Nej. Så gik der en 14-dages tid, så løb vi tør for venner og sælge tøj til. Så kom der ikke. Hvad fanden gør du så? Så kom der ikke nogen. Så nu blev det spicy. Hvad er den dummeste ting, du nogensinde har gjort? Nå, det var da et lidt halvkedeligt spørgsmål. Jeg troede, det ville være sådan. Det er mig, der spørger spørgsmålet. Jeg havde bare ikke lige regnet med, at det var iværksætterispørgsmål i den kaliber. Jesper, det tror jeg, der er mange, der gerne vil vide. 8.000 kroner. Jeg ved sgu ikke engang, om de er grimme eller om de er pæne. Jeg er jo faktisk et levende eksempel på, at man ikke behøver at være lynintelligent for at bygge en stor forretning. Hvorfor startede I Shaping New Tomorrow? Det gjorde vi, fordi vi synes, vi havde en fucking god idé. Mm. Vi var 21 år gamle. Vi anede jo ikke en kæft, hvad vi lavede. Men vi besluttede os for at gå 110% efter det. Jeg vil sige, I var nogle exceptionelle, dygtige unge knejder, vil jeg sige. Det har jeg altid været ret imponeret over. Jeg har sagt det til jer mange gange. Hver morgen, når I står op, så skal I knibe selv i armen og sige, er det en drøm, eller hvad fanden foregår der? Hvorfor mener du, at I er et godt team? Christoffer, han havde sådan cirka 0 års erfaring med at designe tøj. Det skulle han gøre. Ja, han designede tøj, ja. Jeg havde arbejdet 2 uger som tømrer tidligere, så jeg kunne bygge alle vores butikker. Men Christian, han havde jo redigeret Counter-Strike-film, dengang han var 13-14 år. Så han kunne lave alt vores markedsføring. En god historie. Det fortæller jo rent faktisk, at man skal ture. Det her jeg virkelig glæder mig til at vide, faktisk. Ja. Jesper, hvad er din livret? Min livret? Ja. Forloren har. Forloren har? Ja. Jeg havde altid tænkt, det var sådan en stegt flæsk med persillesauce. Nej. Kind of guy. Nej. Har du fået købt en bil? Jeg har fået købt 2 cykler. Jeg har både en mountainbike og en racercykel, og jeg tror sgu faktisk, måske jeg kan køre fra dig. Ikke i din Audi. Nej, jeg har en elcykel, der kan køre 55. Jamen, så stikker du sgu også af der. Hvad glæder du dig mest til i 2022? Det er noget, som vi har snakket om meget længe. Lancering af The Perfect Pants til kvinder. Det bliver satme vildt. Ja. Der er jo 16.000 kvinder, der har skrevet til os efterhånden, der gerne vil have de her bukser. Så det bliver spændende at se, at det kommer ud at leve efter så mange års udvikling.